Tillykke Henning fra Mols. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Jeg tror, at på tirsdag, der er jeg i Sverige, og jeg kan desværre derfor ikke være med. Så jeg håber bare, du får en rigtig god dag, og have det godt, og jeg håber snart vi ses. Hej. Hej Henning, tillykke med din fødselsdag. Jeg håber, du har en rigtig god dag ved sejle her nu på Sundet i Mosterhuset. Tillykke, tillykke! Og vi ses. Tillykke! Hip hip hurra! Hip hip hurra! Godt. Hej! Hej! Hej Henning, og tillykke med dagen. Ja, som du kan se, så har vi faktisk ikke rigtig haft mulighed for at være der. Så fordi jeg er i Esbjerg, jeg kan dårligt komme længere væk. Vestpå i hvert fald. Så men vil egentlig bare ønske dig tillykke med dagen. Og håber du får en fantastisk dag. Vi ses. Hej.